Hej YouTube og velkommen tilbage til Den Hafjade. Jeg har Jane Cool med her. Og vi skal lave et lille hul i det her æg her. Og så skal vi drikke det. Og der er ikke salmonella i. Det er der ikke. Vi har skyllet jer. Jamen der kom bare lidt sådan sort på, fordi min sikkert er lidt beskidt. Nu skal vi se, hvordan vi gør det her. Jeg tror bare, du skal stikke dem sådan igen. Sådan der. Okay, her. Åh gud. Gud. Du skal bare, sådan der, bare et stort hul. Ligesom det her. Sådan her kan I lige se hullet. Så man skal drikke æggeviden. Det skulle være rigtig sundt. Okay. 3, 2. Okay, vi tager lige vores tid. Skal vi ikke lige have noget at skylle ned med, hvis det smager klamt? Nej, vi gør det bare. Vi kan altid gøre noget. Okay. 1, 2, Skal du bare drikke det? Ja, bare gerne drikke blommen. Det er jo det, man skal. Nå. 3, 2, 1. Det smager sgu da godt. Det var lige et større hul. Det smager da vildt godt, det her. Det smager ok. Det er ikke lige min kop te. Oh my god. For helvede, der flækkede det. Men jeg drikker det alligevel. Okay. Okay. Det her, det er æggevide. Det er ligesom at drikke snot. Okay. Nu begynder det at blive mærkeligt. Altså. Det her skal vi drikke. For satan. Oh my god. Nu kommer vi til blommen. Nu er blommen tilbage. Men det skulle være sundt, åbenbart. Det klistrer ligesom snot. Jeg håber virkelig blommen den smager godt. Fordi det er det stadig hvide, der jeg kommer til at drikke her. Sådan, nu kan I lige se, hvordan det ser ud. Okay. Oh my god. Nu kommer der snask på GoPro. Der. Sådan der ser det ud. Føj for den lede. Høj! Det der spyttetøj sætter op, eller? Ja, ja. Jeg kan fandme næsten ikke mere. Blommen smager faktisk godt. Blommen smager faktisk godt. Den smager faktisk rigtig godt. Bare lav et stort hul, så du kan kun få blommen, Jacob. Okay. Ham der fandt ud af, at man kunne spise æg, han må godt nok have været sulten, siden han så, at det kom ud af hønens rumpe. Ja. Men hvis I nogensinde skal prøve det her, så skal I nok ikke drikke viden. Det er blommen, der smager godt. Jeg kan ikke mere. Så lav et stort hul, og så kun drikke blomme, Jacob. Bare flæk den ligesom mig. Sådan der, ja. Blommen smager faktisk rigtig godt. Jo, blommen gør. Ups. Nu røg din blomme. Du kan bare få det her. Jeg stopper fandme også. Okay, så bunder jeg lige det sidste af det her. Nu begynder vi fandme at blive klam. Hvad? Nej. Sådan der. Blommen smager altså godt, Jacob. Hvis du smager blommen, prøv at smage det sidste her af blommen. Prøv at smage blommen. Nej, det gider jeg fandme. Blomme. Jeg skulle lige nu. Blomme. Kan du bare smage blommen? Nej, smag den. Jacob, det var viden. Kom nu. Blommen. Bare hæld den. Nej, bare hæld den ned. Nej. Nå. Så kan I se blommen. Det lækre blomme flyde væk. Men det skulle være sundt. Så, yes. Men, det er viden. Den smager bare ad. Så
Blommen. Husk det. Blommen. Det er den, vi skal spise. Aldrig gør det igen. Aldrig. Aldrig. Føj for helvede, det er fandme klam. Blommen smager godt. Altså, det er ikke lige noget, jeg vil gøre igen, men... Jeg tror i nat, så ligger jeg bare bøjet over toilettet. Føj for. Nej. Men... Ja. Så, altså... Ikke hvide. Blomme. Husk det. Blomme. Det hedder hvide. Hvad? Ingenting. Så, hvad der hedder... det er helt godt, det her. Hvad sker der? Der er ikke hvide over det her bogpæl nu. Hvad? Nå, så bliver vi nødt til at sætte det her op. Så er vi tilbage med et rent GoPro. Men I hører Jakob herude på toilettet. Jakob? Hvad laver du? Jakob, hvad laver du? Jeg tror, han brækker sig. Jakob, åbn døren. Jakob. Må jeg se, hvor... Jeg gylpede bare ikke. Nej, det var ikke sådan rigtig bræk. Altså, jo, det var det, men det var gylp. Han gylpede. Jeg kom til at spytte det ud. Men det skulle være sundt. Føj for satan. Nå, det var ikke lige en succes. Føj for satan. Nå, yes. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre nu. Jo, jeg tænker på, nu skal vi selvfølgelig uploade videoen. Så, vi ses. Hej. Det er mål. Vi ses i den næste video.